God dag og velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn det er Martin Larsen. Jeg er 38 år gammel, og jeg har i en lang periode siden cirka midt-90'erne interesseret mig for computere og for spillekonsoller med mere. Min PC-amatørkarriere startede omkring 97, hvor det var, at jeg dengang havde en dialog med en kammerat, hvor vi talte om, jeg skulle købe på daværende tidspunkt en PlayStation 2 eller en PC. Jeg hældte mest til en PlayStation, men valgte alligevel at købe en PC, efter jeg havde været hjemme med min kammerat og set, hvordan de havde spillet Quake 2 på daværende tidspunkt. Det blev jeg meget fanget af. Jeg har så sidenhen haft flere forskellige PC'er. Jeg startede med en AMD K2 350 MHz. Den kørte jeg så med, indtil den ikke var kraftig nok længere. Så opgraderede jeg til en Intel Celeron 500 MHz, hvor jeg på daværende tidspunkt købte det vildeste grafikkort, som sikkert mange af jer husker. Et Voodoo 2 grafikkort med 12 MB RAM. Det var helt vildt tilbage dengang. Jeg kan huske, at jeg gav omkring 2200 for det. Da det så var, at min Celeron computer ikke længere rigtig kunne være med, så valgte jeg at opgradere endnu en gang, og det blev så til en AMD 1200 MHz Thunderbird, og det var en større opgradering, ligesom min Celeron opgradering også var, hvor der blev skiftet både bundkort, RAM og processor ud. Jeg brugte stadigvæk grafikkortet, men på et tidspunkt der købte jeg et TNT Radeon grafikkort. Jeg tror også det blev kaldt Riva dengang, og ikke Radeon. Så valgte jeg så senere hen at købe en 1800 MHz processor. Jeg husker ikke helt præcis hvad det var for en. Jeg havde i hvert fald store problemer med den. Jeg mener at det var en AMD'er, og den kom aldrig til at køre godt. Jeg valgte derfor at gå over til Intel-platformen igen, hvor jeg købte en Core 2 Duo processor, en E8400. Det er den jeg sidder og bruger nu i forbindelse med den her optagelse. Jeg har et 4870 AT Radeon kort i den med 512 MB RAM, og jeg har 4 GB systemram i den. Der er tale om et Asus bundkort, og den har fungeret godt i de efterhånden 5-6 år jeg har haft den, men jeg skal snart til at opgradere igen. Hvis I ønsker at høre om den tid, hvor jeg gik ind i konsolverdenen, så er I velkommen til at lytte med, når vi næste gang skal høre om disse ting. Men det er som sagt i en anden video. Tak fordi I lyttede med. I er selvfølgelig velkommen til at subscribe, like, hvis I ønsker det. Ellers så håber jeg, at I bare har nydt den her optagelse. Tak fordi I så med. Hej.